Hovedrammen til det her billede er en typisk empireramme, som i sin stil er noget ældre end maleriet. Men jeg synes alligevel, den passer meget godt til det her noget alvorlige motiv. Hvis man studerer overfladen i det her maleri, så kan man se, at Anna Ancher har arbejdet en del med sit motiv. Mange steder er der især de mørke farver, det vi kalder optørringsrevner eller krakelyre, som skyldes, at hun ikke helt har kunnet styre tørringsforløbet i sin farvelag. Andre steder, for eksempel i det øvre højre hjørne af maleriet, i den lidt lyserøde vægfarve, er der rynkedannelser, som nok kommer af, at hun har prøvet at justere vægfarven flere gange og malet lag på lag på lag, uden at de underliggende farvelag var helt tørre. De to børn i forgrunden har ikke været malet med fra starten. Man kan se på konturerne af kisten, at den går hen over den øverste del af børnene, og det vil sige, at oprindeligt har kisten været synlig i hele sin længde, og senere har Anna Ancher så bestemt, at de her børn skulle males ovenpå. Det arbejde med motivet, som vi ser flere tegn på i det her billede, kender vi også fra billeder af Anna Anchers mand, Michael Ancher, for eksempel hans maleri af redningsbåden, der køres gennem klitterne.